et digt af Sophus Clausen, der blot hedder Valfart. Valfart. I det vildeste bjergpas i Spanien har jeg set Milady på sit muldyr, som blev ført af barberen i Sevilla. Hun var mere sort end sin skygge. Hendes lokker var sorte. Hendes ansigt var gråt. Hendes hjerte var et gammelt træ på mere ondt end godt. Og dog, med lastens mørke forvitrende skrift, det var, som hun talte til min helligste drift. Hun talte til en sødme, hun havde selv forrådt. Der var en dunkel rødme på begge kinder såret. Hun lyste, som af solglans en sprukken kongemur. Der fandtes ørnereder i den gamle kongemur.